Hey alle sammen, velkommen til den her video. Det er så længe siden, jeg har siddet og snakket på den her måde, men det er fordi, jeg ved godt, du lyder lidt som en falliterklæring, når jeg er YouTuber, men jeg har simpelthen så travlt, så jeg har nærmest ikke tid til at lave videoer. Fordi lige i øjeblikket, der laver jeg Z-Factor, som er sådan et backstage-program til X-Factor, der kører over på TV2 Zulu. Det laver jeg hver fredag, så der er en masse forskellige forberedelser til det. Og ved siden af det, så turnerer jeg altså hele landet rundt med mit show Internetstjerne. Men jeg vil jo selvfølgelig gerne lave videoer til jer, så i dag, der har jeg teamet op med Jonas Togo. Og det er ham der. Det er Jonas. Tak. Velkommen til. Tusind tak, at vi måtte komme. Selvfølgelig. Tak for, at du vil være med. Jonas, ham kender I måske fra min video, vi lavede til Guldtug. Yes. 2018, hvor du fulgte mig backstage. Og nu der skal du altså følge mig igen. Fordi Jonas, han er en vanvittig dygtig fotograf. Han er god til at klippe. Han kan det hele. Og I skal gå ind og følge ham på Instagram og på YouTube, fordi I kommer ikke til at fortryde det. Men i dag, der skal vi altså, der skal du følge mig. Både i dag og i morgen. Det skal vi. Så hvor vi skal først ud i Z-Factor-studiet. Til Z-Factor-studiet, eller X-Factor-studiet er det jo faktisk også. Ja. Og så i morgen, der skal vi til Aarhus, hvor jeg skal lave show, som jeg også glæder mig rigtig meget til. Så skal vi ikke bare komme i gang? Lad os komme i gang. Lad os gøre det. Vi står i Z-Factor-studiet. Vi har lige haft en masse prøver og sådan noget, men nu der er vi altså klar til her om lidt under en time. Så skal vi sende live for første gang her i Z-Factor-studiet. Og det bliver mega fedt. I kan se, at vi har nogle af deltagerne og sådan noget. Jeg synes jo selv, det er det store program det her, mens X-Factor-studiet, som er lige herinde bagved, det er jo lidt større, så jeg synes lige, vi skal prøve at gå derinde. Lige nu der står vi faktisk under tribunerne, så over os, der er der publikum lige nu. Men lige her rundt omkring, eller om på den her side, der er scenen jo, og den er kæmpe stor. Den er virkelig, virkelig stor scene. Scenen er her. Men det er jo altså også Z-Factor-studiet, der er det mega fedt. I pausen her på Zulu. Sådan der. Godt. Godt. Det var fandme godt. Hold kæft, I er gode. God start. Skide godt. Det var en succes, det der. Skide godt. Hold nu kæft for noget lys. Det gik herregodt. Rasmus fik dem alle sammen kørt med herop og fik vist Ibi og Stockholm, hvordan det hele det fungerede. Nu er der run på, og vi skal ned igen og filme næste act. Vi ses. Det kan godt være, at I skal klippe det på YouTube, det her. Kan vi ikke spise nogle chicken nuggets? Lad os spise nogle nuggets. Skal jo altså, sidste uge, der røg sikringerne jo fandme. Og det er fordi, vi har fået lavet en toastmaskine, som, altså det er Z-Factor Toast. Det er helt eksklusivt. Så kan I se der. Den koster, jeg har faktisk fået lov til at sige det, den koster 10.000 den her. Fordi, og jeg overdriver ikke, fordi man skal have det custom made, det der. Koster den 10.000? Den koster 10.000. Det er helt åndssvagt. Kæft, mand. Men ja, sådan er det altså. Er du klar? Der er altså 2 minutter til, at vi går live, og jeg kan se ind igennem den her dør. Det er faktisk en dør fra D'Angleterre, som vi har lånt eller købt. Eller det. Og så er studiet selvfølgelig her. Det ser måske lidt fæsen ud, men det er også det, der er meningen, fordi det er sgu meget sjovt. 1 minut, mine damer og herrer. Yes, og Jonas. Yes, jeg smutter. Tak. God aften, Zulu, og velkommen til Se. Du skal gå med. Du er ikke det endnu. Der sker noget musik her. Ja, ja selvfølgelig. Vil du lige snukke? Hvad? Du er toastmaster. Yes. Har du det godt? Yes. Jeg har det virkelig godt. Jeg tager lige der. Godt. Hvor er jeg ved at køre Ole? Ja, Tina. Ja, hun var helt om at køre. Det var pisse fedt. Nu, der har vi simpelthen sendt live 2 gange, og I er en fornøjelse at have med. Jo, det går skide godt. Maria og Bea, de ankom jo på den her, og du var lige ved at køre Olaen ned. Ja, det var jeg fandme. Jeg bakkede meget hurtigt. Nu skal jeg lige prøve tingene. Er det bakke? Er du med op på den? Ja, det skal du. Det er du nødt til, det der. Nej, det kan jeg ikke. Tror du ikke? Nej, det er på. Sådan der. Jeg tror, ej, nu er jeg også. Ej, det er Olaen. Ej, alt går galt. Og der er det gode ved det dythorn, det er jo. Det er virkelig godt. Så der er lys, ikke? Der er katastrofeblink. Og katastrofeblink. Hold kæft, det er godt. Det er når man kører Olaen ned.
backstage nu. Rasmus kom på scenen og interviewede det sidste, det allersidste, så showet færdigt. Det var simpelthen fredagens Z-faktor og X-faktor. Det var virkelig sjovt i dag. Jeg synes første gang i sidste fredag, da vi skulle lave det, der var der lige en masse ting, der skulle falde på plads og sådan noget. Men i dag, der spillede det bare. Det var sjovt, og der var nogle gode gæster. Og nu, der skal jeg sgu hjem og sove. Jeg er træt. Klokken er lidt i 11. Og i morgen, der er det altså Torvehus, som I selvfølgelig også får lov til at se. Så vi ses lige om lidt for jer. Så er vi kommet til Aarhus. Jeg står i Tivoli Friheden lige nu, og vi er faktisk de eneste mennesker, der er herinde, fordi der er lukket for sæsonen lige nu. Så det er en lille smule sådan spøgelsesagtigt, men ja. Jeg skal altså optræde ind på Hermans, som er sådan et teater- og spillested, som vi har herinde i Tivoli Friheden. Så jeg synes bare, vi skal hoppe derind, fordi vi skal til noget lydprøve nu. Så står vi her simpelthen inde i salen, hen på Hermans, og der er ret mange pladser. Det er en ret fed sal, fordi prøv lige at se scenen. Den er altså ret stor, synes jeg. Og så mit flotte billede, internetstjerne der. Og jeg synes jo, det er virkelig fedt at lave det her show, men det er også ret nøjeren, fordi altså, normalt kan jeg klippe i alting, ligesom vi kan klippe i den her video. Her, der kan du sgu ikke cut i noget. Der er du bare kastet direkte for løverne, men det er også det, der er fedt, og det er udfordrende osv. Så jeg glæder mig meget til, at folk skal ind og se det. Og der er jo mange, der har set det allerede nu, fordi jeg har jo lavet det en del gange. I vil Aarhus, det er en stor by, men det bliver pis fedt. I virkeligheden, fordi altså normalt, der er jo vant til at se, at jeg tror en små kommentar på YouTube, men nu der er jeg faktisk i virkeligheden. Jeg kan se jer, jeg kan høre jer, jeg kan røre jer, jeg kan dufte jer. Det er sgu meget god særlig tegning, synes jeg. Der kommer jeg også til at råbe lidt. Hvad fanden kan du? Du kan jo ingenting. Du har ikke engang gennemført økonomilinjen. Skal vi ikke passe på i dag, fordi jeg er så snottet, når jeg råber? Jeg prøver lige at lege publikum her engang. Hej. Hej Jonas, godt at møde dig. Hej Jens. Anders han varmer op for mig her på turen. Han laver en masse stand-up sådan i fritiden og sådan noget. Så jeg tænkte, han skulle selvfølgelig med. Er du klar? Ja, super klar. Det bliver pissefedt. Og begynd bare at tage selfie. Skal vi lige få en her? Sådan der. Så skal du lige smile lidt mere. Og så faktisk pænere end mig her. Jeg kan måske ikke have nu, men i showet sidder der så forhåbentlig publikum, som jeg så skal tage selfies med. Det skal også være plads til med sådan noget tørre underholdning. Nu der prøver jeg i hvert fald at være lidt mere seriøs, og nu laver jeg jo show. Fedt. Jamen altså, jeg er glad lydmæssigt. Har du blødt? Blødt igen på strygebrættet. Kan du tro, jeg ikke har? Det ser lidt ulækkert ud, det der, Anders. Er du klar? Tag mig lidt. Godt at se, jeg har et forklaringsproblem. Ja, det troede jeg var ikke til at finde ud af, at jeg havde stået blødt ud over strygejern. Det skulle da godt være. Det lignede, du havde blødt, og så bare brændte det fast. Mm. Det var sommer, og det var sommer. Altså lige når vi står her i året, så giver det måske ikke så meget mening, men der er et par shows tilbage på turplanen. Der er stadig billetter, så gå lige ind og køb på os. Hør dig ned, Jonas. Ja. Er det der blod, han havde på, Anders? Var det der? Ej, det er lækkert. Fy for satan. For fanden, mand. Sådan der skal du have den på. Ja, sådan der. Hvor du har den sådan uden på trøjen. Præcis. Det fungerer perfekt. Skal vi tjekke, hvis der er sådan noget? Kom. Du kunne godt tage billedet den. Og det sidder fast. Nå. Det må være klip. Gør jo her. Ej, det må vi. Ej. Nej, Hermans. Jeg er altså klar nu. Er du klar, Anders? Jeg er super klar. Det er godt. Du skal på først. Og jamen, held og lykke. Tak skal du have. Det bliver godt. Godt show. Så er vi i gang. Næsten. Anders han er altså på scenen nu, og så lige om 8 minutter, så er det mig, der skal på, og jeg er så spændt, fordi jeg kan høre, der er mange mennesker derude. Det bliver fedt, og jamen, vi ses jo bare efter showet, Jonas. Vi ses derude. Det gør vi. God aften, Aarhus! God aften, og velkommen. Gang imellem at være lidt grim. Det hele skal ikke være så poleret og så videre. Og der ved jeg godt, I sidder og tænker, Rasmus, det er der ikke far på med dit ansigt. Og det er jeg glad for, I tænker. Ask me spørgsmål, så tager jeg op i min ask me widow. Vi ses. Sådan der. Det var simpelthen min første YouTube-video. Tak for, at I kom i aften.
fornøjelse. Kom godt hjem. Den er slukket. Sådan der. Så er jeg simpelthen oppe på scenen. Folk var mega fede. Det var så fedt. Og jeg vil sige tusind tak til alle jer, der kom og så det. Det var fedt. Og jeg er sådan helt høj nu. Jeg skal lige ud og tage billeder med folk om lidt. Men så skal jeg altså hjem, for jeg er så træt nu.